Hej så alle sammen, og hjertelig velkommen til Jul bestemmer, hvad vi bruger 10.000 kroner på. Hvilket højst sandsynligt også er det sidste afsnit af den her serie, fordi det begynder at blive rigtig dyrt. Men hvis I rigtig godt kunne tænke jer at se et aller sidste afsnit, hvor vi bruger flere penge end det her på noget som Jul det bestemmer, så husk lige at smide videoen et like. Fordi så kan vi godt overveje at lave et enkelt afsnit mere på et tidspunkt. Og som altid, så har vi i dag 14 muligheder, som vi kan risikere at lande på lykkehjulet. Og det hele, det afgøres af et spin. Ikke to, ikke et halv, et... Så hvis den for eksempel lander på gadgets.dk, så skal vi gå ind på gadgets.dk og bruge til sammen 10.000 kroner. I forstår nok, hvad det hele der går ud på. Og hvad kan vi risikere at lande på i dag? Vi kan risikere at lande på Power 24 H-shop, gadgets.dk, Hachi-butikken, Kuldepriser, AliExpress, Hardyking, Elgiganten, gadgethuset.dk, Random Shop, Vatmontin, Amazon, Kumstof, og fedt, men ikke mindst, frit valg! Jeg håber, vi rammer frit valg. Hvis jeg går ned i Netto og køber 17.000 nudler. Jamen, skal vi ikke bare tage en spejlnøgn? Jo, vil du have lov i dag, så holder jeg herop. Jeg rykker lige sådan her, for jeg slår min små arm. Er du klar? Ja! Go! Amazon! Ja tak! Inde på Amazon, der kan man få stort set alt. Hvilket betyder, at det nok er en af de fedeste sider at lande på. Jamen lad os stille det her hjul væk og komme i gang. Okay. Men lige inden vi går ind på Amazon og begynder at finde en masse ting, så vil jeg gerne lige sige, at det officielle Guldborg merch, det kan findes inde på firstgrade.dk. Der er også link til det her nede i beskrivelsen. Og det er meget og mest, hvis I godt kan lide at have sådan en sej trøje på, hvor der står Guldborg, og så sådan en fredstegn. Så hvis I godt kunne tænke noget Guldborg merch, eller bare gerne vil støtte op på de her videoer, så firstgrade.dk. Og så blev det vist også på tide, at vi skal gå ind og shoppe løs. Vi har kigget på Amazon i halvanden time nu. Og vi har fundet alle tingene. Hvor meget har du fundet for? 4.979 har jeg for, så jeg er ikke helt 5k, men... Det passer fint, fordi jeg har for 5.042 kroner. Så nu der smider vi lige dine ting herover, så køber vi det hele på én gang. Hvad? Fordi vi køber for så meget, så er der gebyr på 150 kroner. Så alt i alt, der har vi for 10.171 kroner. Vil du trykke? Jeg trykker. Vi ses igen lige om lidt, når pakkerne de er kommet. Velkommen tilbage. Ja, tak da. Vi har fået rigtig mange pakker i dag. Bare lidt. Skal vi ikke bare prøve at smide dem alle sammen op på bordet? Jo, lad os prøve. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Og så er der lige en sidste, der ikke er pakket ind, så den tager vi ikke lige op. Ved med det igen. Jeg tager min op i tæer. Vi har aldrig nogensinde haft så mange pakker med i et afsnit før, noget som helst. Jeg tror heller ikke, jeg har glædet mig så meget til at filme et afsnit af det her, som jeg har nu. Så er der ikke mere at sige til det. Skal vi komme i gang med at åbne det første? Ja, du starte. Yes. Så tager jeg den ene pakke, der ikke er pakket ind. Og jeg tror faktisk, det er noget, du har bestilt det her. Tror du? Jeg tror, det er noget, du har bestilt. Er det? Ja. Det kan sgu godt være, jeg har købt den. Jeg glæder mig til at åbne i hvert fald. Det her, det er en lokumspapirskyder. Det gør det, er den skyder med lokumspapir. Og den er automatisk, så jeg kan bare sige, dakke, dakke, dak. Og så er der lokumspapir. Vi har jo haft sådan en her med før, men det her, det er simpelthen en opgraderet version af den. Som jeg sagde, den er automatisk. Så! Det er åbenbart ikke her, man skyder så. Lam. Det er bare sådan her. Man skal faktisk bare trække den her tilbage, og så trække den frem igen. Er du klar? Ja. Nej! Jeg smadrer på. Må jeg prøve? Damn! Der er mega smadrer på. Sådan slatten en. Den virker faktisk rigtig fint. Ja, den gør så. Hvor kæft, du har fået en klam dør. Den er meget fed. Ja, den er sgu så. Sviner lidt, men den er fed. Hvad skal den have i karakter fra 1 til 5? Fra 1 til 5, der skal den have 4. 4 ud af 5, det den er jeg med på. Nu går vi videre til noget, som jeg har bestilt, og jeg har glædet mig til. Det er sådan en her! Det er simpelthen en kasse. Det var spændende. Det er Monster Ultra Blue. Og hvad jeg har hørt, så skulle det smage af blå slush ice. Det skal lige siges, at de her, de kan altså ikke fås i Danmark. Hvilket er grund til, at jeg ikke smagte dem før. De ser simpelthen sådan her ud. De er simpelthen serveret bedst iskolde. Så
i fryseren med dem. Yes. Og så kan vi lige kigge tilbage på dem om en times tid. Jeg smider dem i fryseren. Jamen så er lige blevet smidt og køl. Ja. Så kan du vel bare tage en pakke? Så tager vi den mindste pakke derovre. Ja. Det er faktisk nærmere et brev. Jeg aner ikke, hvad det er. Det er et ur. Eller... Hvad fanden? Hold nu kæft, hvor er den grim. Gylleborg er grim. Men er det sådan et nøglevedhæng? Ja, det er en nøglering. Næste pakke. Jeg ved ikke lige, hvad det her det er. Men den er ikke så tung, som jeg faktisk troede, den ville være. Ja, ja. Nej, no. Det er også noget, jeg har bestilt. Ja. What, den er stor. Kæmpe. Det er en kæmpe skål med ostekugler. Der er næsten et kilo. Ved du hvad? Nej. Jeg kan ikke lide ostekugler. Det dufter faktisk ikke engang af ostekugler. Det smager ikke rigtig af ostekugler. De er faktisk gode. Jeg kan ikke normalt lide ost. Ej, okay, der er en eftersmag, jeg kan lide. Ej, eftersmagen der er lidt... De smager ikke af meget. Men de er der henad af de der cheddar ostekugler. Så det var en pakke. Næste pakke. Inden vi går videre til de næste pakker, så synes jeg, vi skal åbne den fra tidligere afsnit, vi mangler. Nå ja, vi har da et eller andet, vi manglede, ja. Ja. Så kan jeg lige tage en ostekugle imens. Og det var denne her kasse. Men er det kun én ting? Nej, der er vist flere af. Så har vi denne her. Åh, det er røgmaskinen. Nå ja, det kan jeg da godt huske, den ikke var der lige pludselig. Er der væske med til den? Ja, det har jeg det bestilt. Åh, det var fandme klog. Overraskende nok spildt vi overhovedet ikke. Det plejer vi. Men skal vi så lægge den her til side og så tage en ny pakke i mellemtiden, eller hvordan? Fordi vi skal alligevel sidde og vente lidt. Ja, ved du hvad? Jeg fortsætter med kassen her, så. Super, jeg lægger lige den her herover. Hvad er det her for et instrument? Det er en xylofon. Ja. Det er fandme fedt instrument alligevel. Det er sådan et rigtig hyggeinstrument. Den er sgu fed. Den kan jeg godt lide. Den er meget sjov. Den vil jeg godt give en 4 ud af 5. Det er et hyggeinstrument. Ja, den får sgu en 4 ud af 5. Jeg tror, du er ved at være klar, Garlebej. Ja. Så. Den er sgu da meget fed. Men så ligesom om, nu skal den have en pause-agtig. Jeg tror faktisk, jeg har haft en fuldstændig man til, da jeg var lille. Bare i grå. Gider du stop? Hold kæft, den er flabet. Hey, den er klar. Party. Ja, okay. Kæft, der er toget herinde. Helt vildt. Nej, den skal have en pause igen. Vi er bare væk. Vi kan ikke se en skyde. Hey, den er klar igen. Så kan vi få det bag os. Røg jeg lort! Åh, det brænder! Så er vi tilbage igen efter at syge. Der har både været brandmænd og ildemænd. Ildemænd kommer bare folk i dem hele i sig. Hvad er gule? Det var vist det. Den er så fed! Ja, den er så. Det kan noget, det der. Hold kæft, det er slemt derinde nu. Luften smager også bare røv. Vi får lige luftet ud, og så kommer vi tilbage. God idé. Det er slemt. Ostekugler. Hold da kæft, en oplevelse. Ja. Skal vi ikke bare fortsætte med kassen herover? Jo, det kan vi godt. Der er to ting tilbage. Der er denne her. Åh ja! Jeg ved godt, hvad det her det er. Det er mig, der har bestilt den. Åh, jeg ved ikke, hvad det er. Er det bare keyboard? Ikke helt. Det er meningen, at man skal gøre sådan her, og så skal jeg... Det minder mig om sådan noget piratmusik. Den er sgu egentlig meget cool. Jeg mener, jeg kan spille Crazy Frog. Det er Crazy Frog, når den kører galt.
Den er sgu meget cool, den ja, her. Ja, den er meget sjov. Og der er to mundstykker til, til hvis man gerne vil stå op med den. Jeg spillede den. Det gjorde du faktisk. Eller, jeg pustede den. Jeg vil godt give den lige så høj score som xylofon. Den får også en 4 ud af 5. Det synes jeg også. Jeg tænker bare, at vi fortsætter i den her kasse, fordi der er én ting tilbage fra den video, vi havde glemt. Og det er den her. Og jeg ved ikke, hvad det er. Ah! Det er bongotrummer. Det er en hel musikkasse næsten. Ja. Hvor kæft, et kedeligt instrument egentlig. I forhold til de andre instrumenter, vi lige har haft, så er den der faktisk ret kedelig. Jeg giver det ikke mere end to. To, tænker jeg også. Hvis jeg ikke husker helt forkert, så er det der en kaffekop, der ikke kan vælte. Det er, hvis den vælter opad. Ja. Og jeg tørste. Det er faktisk vildt nok. Ja. Så vælter den anden vej. Altså, den virker jo til det, den skal, hvis du sidder ved computeren. Og så... Normalt, som man gør den, det er jo ikke meget hårdt det her. Men at det kan holde til, at man gør sådan her, det er jo vildt. Så den er... 4 ud af 5 værd. Ja. 4 ud af 5. Næste pakke. Ej, der er langt over til de pakker her. Ostekugler. Der er ikke noget i. Det er kvittering for den der... den der harmonika keyboard. Kæft, hvor er det svagt. Hvorfor kommer det i en kasse? Med dem her i. Og vi skal fandme ikke gøre, før papir går i stykker. Yes. Næste pakke. Den her. Det er en lille ur med dit ansigt på. Hold kæft, det er smukt. Jeg giver den her en 3 ud af 5. Det var også det, jeg ville give den. Den er sgu meget sjov. Det er, hvad det er. Det er et ur. Ja. Med et flot ansigt på. Nej, ved du hvad? Vi skal have kolde måneder nu. Vi skal have måneder! Der var en til dig, og der var en til mig, og så har jeg taget en enkelt glas med, fordi så kan vi lige se farven på den også. Det er en af de ting, jeg glæder mig allermest til. I hele den her video. Lige ved siden af ostekuglerne. 3, 2, 1. Hvad fanden? Den lugter af slik. Blandt selv slik. Det dufter faktisk også lidt af den blå slush-ice. Ja. Det ser meget lækkert ud. Vi snakker om, at den smager den blå slush ice. Det er mål at høre det et andet sted. Jeg tror faktisk, det er Jack Style, der har sagt det. Skål. Skål. Det gør den! What? Ny yndlingsmåneder. Ja, det tror jeg nok lige. What? Den er god, man! ostekugler. Monster, fordømt til Danmark. Nu. 5 ud af 5. 5. Næste pakke, tak. Jeg tror, det er noget, du har bestilt. Hvorfor? Så har tiktak for dagens. Giga tiktak med mange små tiktak indeni. Prøv at åbne op for den. Der er en af hver her, ser det ud til det. Åh, det er nogle cute små nogen. Den smager meget af tandpasta. Øj, øj! Måneder, skynd dig! Åh, det er stærkt. Du får helt tøj i øjnene. Den er godkendt. Jeg giver den 4 ud af 5. Ja. Næste pakke, tak. Nu, der skal vi til noget af det, jeg har glædet mig allermest til i den her video. Noget, som jeg gerne vil have i rigtig, rigtig længe. Det er en stor pakke. Ja. Og den er tung. Åh, elektrisk skatebite! Ja, til Geilbite! Det er et elektrisk skateboard fra firmaet, der hedder Team G. Og... ikke sponsoreret! Nej, ikke sponsoreret. Jeg har bare set, at de skulle være ret gode. Og det her, det er en af de nyeste skateboards, de har lavet inden for deres serie af elektriske skateboards. Den skulle være ret cool. Og jeg er altså godt vil have et elektrisk skateboard. Jeg kan lige se bagpå, hvordan den ser ud. Ja, vi kunne også bare pakke den ud. Prøv at se! Nøj, nogle store hjul! Du ved, hvad vi siger om folk med store hjul, ikke? De skal have store dæk. Nu skal vi ud og lave kickflip. Altså, alt i alt, så har den et ret fedt design. Ja, den har sgu så. Skulle der ikke være en fjernbetjening med eller noget? Jo, den tog jeg faktisk ikke med herindefra. Og så har vi en fjernbetjening til den her. Her kører den omkring 9 km i timen. Ja, på den laveste indstilling. Ja, så prøv igen. Det er så medium. 21. Og høj. Næsten 40 km i timen. Og ekstrem høj. Og det er åbenbart det samme. Der er åbenbart kun
høj. Ja. Hvad er det der ud til så? Åh, oh, det er bak der! Ja! Fremad! Bak! Det er fandme smart! Den er bare væk! Den skal vi ud og teste! Ja. Så tager vi det her kamera og GoPro og drone med, og så tager vi ud og tester den nu. Hej igen! Jeg kom lige i tanke om, der er faktisk noget, jeg har købt til den her, som vi lige skal have med os. Så det åbner vi også lige hurtigt. Jeg har købt noget sikkerhedsudstyr. Der er både til hænderne og til knæ og til albuer. Det er det vigtige at huske udstyret. Så for satan, så er jeg klar til at køre skateboard. Så er jeg også klar. Lad os komme afsted. Nu står vi herude på en lille bane, og nu skal vi lige prøve det her skatebite. Er du klar? Det tror jeg. Er det første gang, du skal køre på sådan en? Jeg har aldrig kørt på sådan en skateboard før. Og du har bare stillet den op på højeste indstilling. Nej tak. Laveste. Lad os prøve. Nøj! Øj, den giver meget, når man bremser. Gør den det? Ja. Mellem indstilling. Nøj! Fuld smadre. Jeg giver kun små tryk. Der var bremser. Er fedt. Åh ja. Skal du prøve? Ja, for helvede. Det ser fucking nul ud, det gør det. Jeg er god til at dreje nu. Ej, man skal lige øve sig. Vi har lige inviteret Morten, fordi han kan finde ud af at stå på et skateboard. Hallo. Prøv at tage en rampe. Nu skal Morten køre på den allerhøjeste indstilling. Jeg synes ikke, det er så svært at stå på, men det er jo hyggeligt, når man kommer op i farten. Det er nok dit bedste køb indtil videre. Den er så mega fed. Tak for turen. Selv tak. Det begynder også at regne udenfor nu, så jeg tror bare, vi hopper tilbage til studiet. Velkommen tilbage, Guidebite. Tak. Jeg er ikke engang fået mit udstyr af endnu. Den var mega fed. Er du så galt, der var smæk på. Jeg skulle godt give den her 5 ud af 5. 5 ud af 5. Det her det er også den dyreste ting, vi har haft med i et afsnit. Den koster 3.500. Ja. Men den er god. Ja, den er så. Den er mega fed. Jeg aner virkelig ikke, hvad det her det er. Det er 2 kilo slik. Ja, men det der er godt med den her, det er, at den hænger sammen med noget andet. Faktisk 2 ting. Fordi den hænger sammen med den her. Det er en pinata. Så det er simpelthen, at jeg har købt en pinata. Kan I så regne ud, hvad den sidste ting det er? En bat. Hold kæft, det er glat det her bat. Åh, det er pakket ind. Så, jeg tror, den er ved at fylde op. Ej, det er den ikke. Vi gider ikke proppe mere i. Øj, det er frød, det her slik. Skal vi gå ud og smadre den? Mm. Nu står vi herude foran. Eller retter bag i. Og nu skal jeg have de her bind helt ned for øjnene. Og så skal jeg snurre rundt om mig selv, hvad er det, 10 gange? Du skal egentlig bare snurre rundt med bind for øjnene, og så skal du se, om du kan ramme den. Er du klar? Ja. Så er der ben, jeg tager fest. Lidt til venstre. Hovedet røg af! Ja! Hey, hey! Slikket! Død ved kølle! Molle, hvor slik! Slik! Ja, fnoller! Fnollerier! Det var vores pinatafest! Der er en anden, der har fødselsdag derude. Tillykke med fødselsdagen. Vi lige fejrede dig. Ja. Hvad er der galt? Det er ordentligt surt der. Lad os komme ind igen. Det var sgu meget sjov. Ja, det var så. Det kan jeg godt lide. I princippet så skal vi lige give den samlede karakter. Jeg synes faktisk, vi skal give den samlede karakter. Fordi det var jo meningen, det var til én ting. 5 ud af 5. Det synes jeg også. Det var noget godt slik. Det var noget sjov pinata. Og det er faktisk ret godt bat, det her. Så det var god. Det er simpelthen en stødbold, og så trykker man på start på den, og så skal man kaste den imellem 2 spillere eller flere. Og så, ja, den der har bolden, og den giver stød for, så stød. Vent, hvad? Det er fordi her, der sidder der en tændknap, som man skal tænde med den her. Ja. Og så når man tænder, så skal den sige lyde og lys.
Der skal batterier i. Prøv at trykke på den. Kæft en gang lort. Jeg havde glædet mig til den her. Prøv lige at se, hvor smadret den her kasse, den er kommet i også. Den kom nemlig som en af de eneste ting, der ikke var pakket ind. Og så var den bare stillet sådan her. Så finder jeg næste pakke. Hvad er det? Det er et mafia-kostyme. Mafia Molle. Skal vi røve? Hvad skal vi røve, boss? Du skal bare stå ud. Jeg siger stå ud, boss. Men I skal passe på, fordi hvis I ikke tager os med respekt, så sender jeg min gorilla Goldbite ud til jer, og han tæver jer sønder sammen. Så I må hellere komme med de penge, I skylder mig. Det er en god plan, boss. Du er en gorilla, du skal holde din kæft. Undskyld, boss. Godt nytår, boss. Hold kæft, det griner en kostyme. Så nu når vi er kommet hertil, så synes jeg, vi skal tage... Næste pakke for helvede. Og forresten, så er det 5 ud af 5 det her. Det er skide godt, boss. Det er den sidste pakke, jeg har herovre. Snacks. Det er forresten mig, der opstillede dem. Jeg så tips, og så skulle jeg tips. Det er helt klart en 5 ud af 5. Det er chips. Det gør, hvad det skal. 5 ud af 5. 5 ud af 5. Næste pakke for helvede. Så har jeg næste pakke. Og den er fed. Det er dig, der har bestilt den. Hvad er det nu, det er? Det skal jeg vise dig, Geilbite. Det er sådan en af de der kugler, hvor der kommer sådan noget stød og sådan noget i, når det er, du rører ved den. Og til vildt. Gorilla! Kan jeg få kamera på? Ja! Herfra ligner bare sådan en morfar. Prøv at se, hvordan den lyser hele hånden op. Den er fed nok, men hvad er pointen med den? Den er din. Den her. Wow. Hallo. Mæh. Den er sgu fint nok. Ja, jeg synes faktisk, den er meget sjov. Jeg har ikke oplevet det før, at den havde sådan en audio-effekt, hvor den lytter til, hvad vi siger. Moller, han vil gerne give den 3 ud af 5. Ja, 3 ud af 5. Næste pakke for helvede. Hvad fanden? Det tror jeg faktisk, det er mig, der har købt det. Så bliver jeg mafia, så bliver du morfar. Du er sådan en rigtig gammel skolelærer. Ja, den smager ingenting. Det er jo ikke ligesom i gamle dage. I gamle dage, det smagte tobakken kræftigt med noget. Hvis nu man prutter i den. Så er man idiot. Gør det fandme videre til næste pakke. Jeg tager den her. Det er en hel pakke kun med overskæg. 48 falske mustasjer. Og jeg har røvhår i munden. Det er godt. Det var sjovt. Ja, det var det. Hvad skal det her karakter? 3 ud af 4. 3 ud af 5. Dit ene øjenbryde smiler, den prøver at stikke af. Hvad fanden er det, jeg ser ud? Jeg vil faktisk godt give det en 4 ud af 5. Jeg synes, der er et fint udvalg. Gør det fandme videre til næste pakke. Hvad er det her? Det er noget, du har bestilt, tror jeg. Det er tryllefinger. Jeg skal give dig noget tryllefinger. Men vi har faktisk haft det her med et par gange efterhånden. Prøv at se, det her, det blender ret godt ind. Ej, ikke lige så godt som det her. Nå, men det er jo dig, der har bestilt dem, så kan du ikke lige forklare, hvad man bruger dem til? Det, de bruges til, det er for eksempel at sige, jeg kan få salt til at forsvinde, og så putter man salt ned i dem her. Og så gør man sådan her, fordi det skal forsvinde, og så gør man sådan her. Så er det væk. Men i virkeligheden, så sidder det jo bare inde i den falske finger. Inde i fingeren, ja. Og jeg synes, de blender bedre ind i vores fingre, end nogle af de andre, vi nogensinde har haft med. Det gør så det. Jeg tror faktisk, jeg vil give den her 4 ud af 5. Jeg kender ikke meget til dem, så jeg giver dem bare samme score som dig. Og så er det videre til... Nu skal jeg have det her lortekostyme af. Lige inden jeg viser den her ting, så vil jeg gerne lige sige, at hvis du ikke allerede har trykket på abonneringsknappen hernede, så vil jeg sætte kæmpe stor pris på, hvis du gad at gøre det. Fordi der venter en ret fed 200k's opspidsen, når vi når derop omkring. Lad os få den her op. Det er mig, der har bestilt den. Det er Tube Guy. I Amerika, der er der tit de der store ballonmænd, der står og blaffer i vinden. Ja, for at fange opmærksomhed. Ja, og det her, det er simpelthen en af dem. Og en lille version. Den er ikke helt lige så god, som jeg troede. Nu gør den lidt mere, ligesom de rigtig gør. Kæft noget skrald. Det var det. Det er egentlig det, den gav. Den er fandme kedelig. Jeg troede, den var bedre. Den får ikke mere end 2 ud af 5. Men den virker. Det gør den. Og det er derfor, den får 2 ud af 5. Jeg har en ting tilbage herovre. Du har en ting derovre. Skal vi tage min først? Ja. Det er et outfit mere.
Hvad er i kasse der? Så nu er jeg, hippie boy. Ja, yeah. Og ved du hvad hippie er, de godt kan lide? Mine brutter. Åh, hvor dejligt. Vi skal alle sammen kunne være for helvede, jo. Det er gylde til næsebordene. Det er så dejligt, jo. Jeg er ikke så god til den der. Så er det jo klart, at vi skal videre nu. Den er sidste pakke i harmoni, den er. Den kommer lige her. Det er løbehjul, mand. Er vi klar til at se bæstet? Nej, skal den hives ud? Oh. Jeg har fundet en pose. Ej, skal til samle sig alt muligt? Ja, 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 for helvede. Så sådan her ser den ud. Den er sgu fin. Den er forresten godkendt til at gå op og køre i Danmark. Ja, fordi der er både lys bagpå og foran, og der bremser det hele på. Lad os komme ud og teste den. Men lige inden vi går ud og tester den, så prøv lige at overveje det her. Der er bare rodet over alt. Hold nu kæft. Der er godt nok blevet mørkt udenfor. Helt vildt. Giv den gas. Åh, den lyser sgu da meget op. Øj, nu er jeg lige kommet i tanke om. Nej. Prøv at se, hvad jeg ligner. Ja, den kan lige komme op og rundt i der 20. Det er også bare det, den skulle kunne. Ja, den er sgu fin. Skal du prøve den en gang? Ja. Oh. Ja, ja. Akrobatik. Er du klar til at prøve at køre på vejen? Ja. Nu er den meget langt væk. Ja, den kommer da nemt lige op og rammer 20. Snil. Det er som om, at den ene bremse, det er sådan lidt mekanisk-agtigt. Imens hvis du trykker den anden ind, så er det som om, der er et eller andet, der går ind på skiven og bare direkte stopper den. Så hvis man bruger den her, så har den sådan en blød bremse, imens den her, så flyver bare forover. Der er alligevel god fremdrift på den lige, når man stiger op. Ja, ja. Sådan der. Og så kan man bare mærke, hvordan den tager fat. Hey, prøv at have en støttefod. Ja, der er sgu så. Jeg er nødt til at prøve igen. Det er lidt ligesom om, man ikke helt fatter, hvad el-løbehjul betyder. Jeg er simpelthen nødt til ejeren i den her selv. Der æder med fed, den er. Ja, den er så. Så kører vi tilbage igen. To the Staudjau. Hold kæft, det var fed, den der løbehjul. Ja, den var lige så fed som skateboard. Der er ikke lige så meget løbe over det, men den skal lige løbes i gang. Ja, altså, du tog da en 20 skridt på en af gangen næsten. Jamen, det var fordi, jeg ville se, hvor hurtigt jeg kunne få den op, men den 20 timer, så kunne den rigtig komme længere op. Nej. Hvad er det egentlig, den hedder? Den hedder det her. Og det var simpelthen den sidste pakke for i dag. Det er også stadig hele dagen, det her. Ja, tak fordi I så med. Jeg håber fandme, I nød den her video. Ja, den har i hvert fald været sjov at lave. Ja. Og hvis I kunne tænke jer at se et allersidste afsnit, så husk selvfølgelig at smide videoen et like. Fordi de er meget dyre at lave dem her, men til gengæld så er de også røvsjove. Men i hvert fald, hvis du kunne lide videoen, så husk at smide et like. Og hvis du ikke har gjort det endnu, så sætter jeg kæmpe stor pris på, hvis du trykker abonner hernede. Inden på Molders kanal, der kommer der video ud hver fredag, og det er som regel også med os begge to. Så hvis I kunne tænke jer at se mere content, så hop ind på hans kanal og tryk abonner. Og så er der ikke så meget tilbage at sige, udover jeg håber, at du har nydt at se med. Og vi ses forhåbentlig igen på næste lørdag. Og indtil da, så peace! Og så efterfølgende, så kan du bruge den her til at opdele s***. Så kan du sælge den med hver eneste gadehjørne i byen. Ja, eller hvis du er et lille barn, der har tabt en tand, putt den af, og så op i numsen. Nej, jeg slægte det sammen med en masse andre TikTok-skilder til kammerat, og skal ned i din tand.